Hej og velkommen til den her video. Jeg synes, det er og jeg er med. Jeg er også med. Jeg har haft en god dag tegnet. Jeg har haft en god dag tegnet. Yay! Så der var lige så sagde jeg bare, sorry, reklame. Fordi der tror jeg det. Jeg er lige startet. Og når jeg har set videoer, når jeg har hørt videoer, også med så kan I lige se, hvad han laver. Hej alle sammen. Nu ser jeg lige, hvad jeg laver her. Nu skal I skal lige se, hvordan det er at spille Sunshine. Jeg håber, I alle kender den, forhåbentligvis. I wanna know what it is to tell you what I like. Hov, det er der. Jeg har aldrig prøvet at lande der på den der. Ej, den er... den er ret svær, selvom den ser lidt... What the freak? Ej! Det giver mig stress, det der stykke der. I wanna know what it is to tell you what I like. Ved du hvad? Peter han logger ind.
Peter han logger ind, Peter. Peter han logger ind. Ved du hvad? Skal vi lige spille Dash? Dash, det er dejligt map. Geometry Dash. Hov. Ja, Peter, helt op til 50, så var easy. Det siger Peter. Alle dem, der kender Geometry Dash. We know it, gang. Oh. Yeah. Geometry Dash. Hej. Ved du hvad? Dash. Det kan man godt lige blive sur af nogle gange. Nu skal vi spille Blast Processing. Hvis jeg er stille, meget, så er det fordi jeg er logget ind. Ja, glædelig jul, hvis det er i selvom det. Selvom det er sådan over en måned til. Ej! Ja, Black Friday. Undskyld. Det er for grin, Peter. Peter, han er hos. Det er. Jeg tager alle med hjem til det. Det er en god. Åh! Nej! Hopper. Men ja, det bliver nok det for mig snart. Ja, lige om lidt. Slap af, Peter. Chill, man, chill. Lad mig lige koge her. Nej, lad mig lige koge her. Bum, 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 bum.
Nej! Nu skal vi lige spille det samme level som Peter. Er det ikke Polar Rigist? Prøv lige at trykke på escape på det. Okay, jo det er det. Nu skal vi lige spille det samme level som Peter. Vi kugger her. Yes, så skal vi snart over til Peter, ja. Men, ja. Jeg er meget bedre end Peter på PC, men han er meget bedre end mig på telefonen. Sunshine er ikke engang rigtig så svært, men det er også svært. Nå. Men ja, nu skifter vi over til Peter. Hej, og vi er tilbage. Det skal